Golfentusiast. Jeg har det godt nok ikke særlig godt. Hvad er det? Jeg er bare lavet som ingenting. Det er ikke noget, du. Okay. Altså, ja, hvis du endelig skal bruge i det, ikke, så er jeg altså faktisk blevet syg. Nå, det er der så mange, der er for tiden. Ja, men ved du hvad? Det, jeg har, det er meget, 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 meget værre. Altså, jeg har helt vildt ondt i halsen, ikke? Og betændelsen løber simpelthen bare ud af næsen på mig, ikke? Betændelsen, der løber ud af næsen? Ja. Hvor kan det måtte komme fra? Ja, op fra næsen selvfølgelig, ikke? Nå ja, men før det kommer jo et eller andet sted fra, ikke? Det er jo ikke op fra øjnene, det må jo komme derinde bagved fra. Så kommer det fra hjernen måske? Måske har du hjernebetændelse? Ja, men hjernebetændelse, det er da noget, man kan dø af. Nej, du ved, man kan så meget i dag, eller det kan da selvfølgelig godt være, du gør det. Du har jo faktisk virket meget syg i hovedet her på det sidste, det har jeg jo også sagt til dig flere gange. Hej med jer. Hej. Ej, Søren, hvad er der med dig? Ja, jeg har hjernebetændelse. Nej, er det rigtigt? Det var da frygteligt. Ja, man kan dø af det. Ej, det tror jeg ikke. Ej, måske er det ikke så slemt at dø, Søren. Ej, nu skal du være sød ved Søren. Det er ikke særlig sjovt at være syg, altså. Ved I hvad, lad os snakke om noget mere muntert. Hvad er der sket i ugen, for eksempel, ikke? Der er stadig krig i Irak. Det har det altså ikke særlig godt. Ej, det kan jeg da godt se. Hvor er det synd for dig, Søren? Ja. Ved du hvad, jeg finder lidt godt til dig, ikke? Så kan vi se en film imens. Ja. Nå, Tobias, hvad sidder du og tegner der, hva'? Altså, jeg sidder og tegner nogen, der er til julefrokost. Ja, det er en god idé, hva'? Er det mig, Tobias, hva'? Er det far? Ja, det er det. I sidder ved sådan en flot, lang bord alle sammen. Hvor skal chefen sidde henne, far? Ham kan du bare sætte helt ned for enden, du. Og så er der din sekretær, far. Hun er her. Ja, hun kan du sætte ved siden af mig, ikke, Tobias? Okay, så sidder hun der lige ved siden af dig, ikke også, far? Du skal sidde tættere på, Tobias. Helt tæt op ad mig. Okay, far. Ja, skal hun helt op og sidde på skødet af dig, eller hvad? Hvad er så, Tobias? Ja, det er godt, det der. Okay, nu tager jeg en kopimaskine. Den er også med til julefrokost, siger. Ja. Hvad? Tobias, hvor ved du det fra? Det er mor, jeg fortalt. Hvad siger du? Hun skal jo til julefrokost i aften. Hvad for noget? Ja, det er derfor, hun aldrig tager trusler på, når hun skal til julefrokost. Så er det nok! Far, det er ikke min skyld. Tobias, du kan glemme alt om den pakkekalender. Er du med? Her er et Anders Sandblad, Søren. Tak. Og chokolade. Tak. Går det lidt bedre nu? Det går lidt bedre nu, ja. Må jeg ikke også få et stykke chokolade? Nej, det er da kun hvis man er syg, mand. Ja, det er det altså faktisk. Ja. Vil du have prøvet den der med alkohol i, Søren? Ej, prøv at se ørnen i nøgenchok. Nej, Oliver, du må ikke kigge. Ej, den var helt nøgen. Ja, men altså, ved I hvad, I er alt for unge. I må slet ikke se det der. Jamen, hvad skal vi gøre? Der er jo sex over alt, bare vi tænder på fjernsynet, så hvem vil være millionær? Det er bare ren porno. Prøv at se. Se, der. Og der. Og der. Og der. Der er jo bryster over det hele. Ej, Oliver, det er for useriøst det her. Altså, ja. Vi skal se en film. Må jeg så godt få et stykke chokolade? Nej. Jeg hedder Victor. Jeg er 10 år, og jeg bor i Danmark. I et hus sammen med min mor og min far. Min mor forkaler mig nok lidt. Min far, han tager det mere roligt. Mor? I dag fortalte jeg min mor, at der er en dreng over i skolen, der driller mig. Sissi, det skal han da være med. Jamen, det har jeg gjort, men han vil ikke. Han bliver bare ved. Ja, men altså, det er jo... Men det er jo fordi, skat, det er sådan, at alle mennesker, de har en lille fin sølvtråd op i universet, hvor vi alle sammen sådan rent karmisk hænger sammen. Og jeg tror simpelthen, det er derfor, at der er så mange, der prøver sådan at udfordre dig. Mor, det er totalt dårligt råd, det der. Det kan jeg virkelig ikke bruge til noget. Det er rart, at min søn kommer og beder om de værktøjer, som han ved, jeg ligger inde med. Værktøjer til, hvordan man kan løse en konflikt på en fredelig måde, ikke? Så alle kan være der, og alle kan komme videre. Jeg vil jo enormt gerne hjælpe min søn med hans problemer, men spørgsmålet er jo, om jeg ikke er en bedre far, hvis jeg ligesom holder mig væk og lader ham selv finde ud af sine problemer, frem for at jeg ligesom går ind i det og
så undervejs i det finder ud af, at det orker jeg simpelthen ikke, og så skrider, fordi jeg ikke kan koncentrere mig om det, fordi min kone ikke vil kunne se med mig. Det fylder meget. Okay, Victor, nu tager vi konfliktsituation nummer 3, ikke? Nu er du her, og jeg er dig. Så siger du, jeg respekterer din ret til at spærre mig vejen, men var det muligt, jeg kunne få lov til at komme forbi? Og hvad siger han så? Jeg fucking smadrer dig, din lille nærrøv. Fint. Så siger du, jeg hører, hvad du siger, og jeg respekterer din ret til at kalde mig en fucking nærrøv, og din lyst til at smadre mig, og din ret i øvrigt til at spærre mig vejen, men var det muligt, jeg kunne få lov til at komme forbi? Og hvad er det så, han siger? Han siger ikke noget, han smadrer mig bare. Det passer ikke, Lisa. Det står der ikke. Altså, han... Nu skal du læse, hvad der står. Det er sgu også fordi, du skulle være lidt mere sammen med din far, altså. Ja. Så er det, han siger. Så siger han... Han sagde... Hvad var det, han sagde? Hvad var det, han sagde? Jeg fucking smadrer dig, din lille narrøv. Ja. Fint. Og så siger du, jeg respekterer, at du banker mig, men det er lidt svært for mig at koncentrere mig om at få bank af dig, når min kone ikke vil gå i seng med mig. Det er meget forstyrrende. Ja, det var vist det. Nej, men nu var det så sådan jo, at den her dreng blev ved med at drille Victor, og der oplever jeg det helt klart jo som min pligt, både som voksen og buddhist, at gå ind og vise, at der er altid en positiv udvej. Man kan altid komme igennem ud af en konflikt ved at snakke positivt med hinanden og lytte. Lytte til hinanden, det er meget vigtigt. Jeg får så en oplevelse af denne her dreng som en meget, meget vred dreng. Eventuelt med vrede fra et tidligere liv, det kan man aldrig vide. Jeg benytter mig af nogle af de hilende evner, jeg også har, for at komme ind op bag facaden på den her dreng og vise ham kærlighed, simpelthen. Og jeg oplever jo efterfølgende, at jeg har en rigtig glad dreng, som også er en lille smule stolt af sin mor. Og det er jo altid dejligt. Der er en meningsmåling i Børsen i dag, der siger, at Socialdemokraterne går endnu mere tilbage, og Venstre går endnu mere frem. Det er en nyhed. Altså, der står også i Jyllandsposten, ikke, at Socialdemokraternes eneste chance for at vinde næste valg, det er, hvis valget bliver afholdt samtidig med, at krøningen kører i tv. Hvorfor det? Jamen, det er fordi, at sidst de sendte krøningen, ikke, der steg Socialdemokraterne i meningsmålingerne, fordi serien handler om den søde og dygtige Palle Frøm, som jo er socialdemokrat. Vil det sige, at kristendemokraterne går frem hver uge i meningsmålingerne i de 10 minutter, hvor de viser før søndagen? Og se, de går frem hver gang, de viser Hammerslag. Og Dansk Folkeparti, når de viser Abernes Planet? Nej, men faktisk står der, at Enhedslisten går frem, når der er temalørdag om norske striktrøjer før og nu. Er det rigtigt? Nej. Men der står, at valgkampene fremover kommer til at foregå på nettet. Og apropos nettet, så har de lavet et computerspil, hvor man kan skyde John F. Kennedy. Og dem, der har lavet spillet, de siger det for at vise, at lige her vi også godt kunne være alene om mordet. Ja, det kan jo ikke have været ham alene. Kan I se det? Det er da noget, den amerikanske højrefløj gør, for at dække over, at det i virkeligheden var dem, der gjorde det. Jo, altså det er jo over i USA. Så. Jamen, kan I ikke se det? Det er da på vej til Danmark. Altså, prøv lige at høre, krøniken Socialdemokratiet, ikke? Altså, valg på nettet, computerspil, der smadrer de politiske stjerner. Det er da fuldstændig langt ude, mand. Ej, Søren. Jo! Nepotisme 2005.
Med den skrupelløse Tove Fergo i spidsen forfordeler den danske regering sig selv og deres venner på en grådig og kriminel måde. Du er den eneste, der kan hjælpe de upamperiske socialdemokratiske tropper til en sejr over griskheden og magtsygen. Flemming Opfeldt spillet. Det er børnspil. Og det er kun Gameboy, det gider altså ikke. Fup eller fakta. Du er stifinderen, der skal hjælpe de uskyldige socialdemokrater ud af junglen af lystløgne og kavalergange og tilbage til regeringsmagten. Sandsynligt. Og ja, Formula Hans Engel. Og det er et bilspil, det er. Er her nogen? Det er mig og Lone. Lone? Er det dig, Poul Nyrup? Er det ikke Mogens Lykketoft, der er formand for partiet nu? Det er mig og Jytte. Jytte? Men er I ikke blevet skilt? Jo, det er mig og hende den nye. Nå ja, fint nok, herr Lykketoft. Ja, jeg går jo her og klukker. Ja, fint nok, Mogens. Red på stregen, så er det hurtigt ud af døren. Kom. Er det ikke vildt? Men du må altså ikke gå rundt og rode på andre folks kontorer. Ej, det er det der spil, du tog på kontoret. Skal vi ikke prøve at spille det? Jo, så vil jeg være Jacob Buxti. Okay, er det ham den gode, eller hvad? Ja, det er ham, der overholder hastighedsgrænserne. Så kan du være hans engel. Ej, hvor kører han stærkt, mand. Han er fuldstændig sindssyg. Det gælder om, at du skal drikke de der flasker, der ligger der. Okay. Ej, nu kørte jeg ind i en betonklods. Ja, men det giver jo point. Og så bliver du chefredaktør på Ekstrabladet. Ej, Søren, du virker ikke syg. Jo. Nej, jeg har jo hjernebetændelse, ikke? Hvad sagde lægen helt præcist om den hjernebetændelse? Ja, hvad sagde lægen? Altså, jeg har ikke været til lægen, men har du ikke været til lægen? Ej. Og så kommer du her og gør os helt vildt bekymret og bliver vartet op og sådan noget. Jo, jamen det... Så er det bare noget, du gætter på. Jamen, jeg har jo... Altså, ved du hvad, er du klar over, hvor bekymret du har gjort dig, Søren? Ja, jeg har faktisk været bange for, at du skulle dø, Søren. Har du det, så har du siddet og været bekymret under hele udsendelsen? Ja, og utryg. Og utryg, Søren, hvad fanden er det, du har gang i, altså? Jeg er jo syg. Ja, du er lidt forkølet, ikke? Det dør man ikke af, så må du stoppe det pjat. Nå, Oliver, det var forkert, at Søren gør dig bange. Ja. Nu synes jeg, vi skal snakke lidt nyheder, ikke? Det synes jeg også. Altså, vores forbrug i julen sætter ny rekord. 8,5 milliarder. Og noget af det, vi køber mest af, det er alle de der opsamlingsting, hvor man har samlet alt det gode. Ja. Så man kan sidde og hygge sig med det. Først kom den fantastisk morsomme latter-DVD 100% underholdning. En julegave med lattergaranti. Fra Danmarks bedste entertainere. Masser af sjove klip og årets bedste grin fra start til slut. Nu kommer den lige så fantastiske efterfølger, Super-DVD'en 100% alvor, med alle de sørgeligste højdepunkter fra året, der gik. En julegave med tudegaranti. Masser af triste klip og årets værste tragedier fra start til slut. 100% alvor, der er altid nogen, der har det værre end dig. Hvad er det, du læser, Søren? Nå, det er bare information i det nye lille format. Altså, før hed de den mindste ringe, nu hedder de bare den mindste. Der stod i øvrigt i information forleden, at Verdens Sundhedsorganisation WHO forventer en ny stor fugleinfluenzaepidemi. Og den vil være resistent over for vaccine og dræbe op mod 75 millioner mennesker. En ny fugleinfluenza? Hvordan vil den vise sig? Den starter vel med en almindelig influenza, ikke? Altså sådan noget med forkølelse og sådan noget? Mm. Jamen, så kan det jo være, at jeg skal dø. Ej, hold nu op med det pjat, Søren. Alle skal jo dø på et tidspunkt, ikke? Ja, og nu så er det så bare tilfældigvis dig. Jeg var ude hos min datter i går. Fy for fanden, Johannes. Ja, rædselsfuld kvindemenneske. Og min søn var der også. Ej, hvor ulækkert. Ja, hvor sviger, pisser, børnebørn. Sådan noget julehyggehelvede, du er. Jeg kender det, du. Børnene må skide i blæen, mens vi andre ikke engang må pisse i gløggen, ja? Og så mine børnebørn, de er så pissegrådige, mand. De tror fandme, at de kan ønske sig alt. Ja. De vil kraftedeme have EDB-maskiner og Playstation og computerspil, så de kan sidde
det at lege de sig hinanden ihjel i det ydre rum eller sådan noget, ikke? Ja, da vi var børn, der gik vi ud i skoven, det er ikke at slå hinanden ihjel. En kæp og et knogjern, og så kunne vi lege i timevis, ja. Ved du hvad, du? De får kraft, det er ikke noget computerspil af mig. Ja, de skulle få en springkniv og en lammerkatti. Og når man så har brugt hele sin invalidepension på ting til dem, hvad får man så til gengæld? En lortegave, de selv har lavet. Ja, for helvede, sådan noget klippeklister lort. Hvad fanden skal jeg med et askebær og lær, når jeg har fortalt idioterne, at jeg ønsker mig et havlgevær og en gummi-BH? Og de forventer fandme, at vi skal bruge 8,6 milliarder kroner på gaver til dem. Se der, de der snotunger, Johannes. De går med askebær og lærer askebær for helvede. Nej, nej, nej. Har I selv lavet det lort her? Kom her, du skal ikke gøre modstand. Nej, kom her. Kom her, kom her, kom her. Ja, ja, ja. Det er godt, Johannes. Hvad helvede klor I på, hva? Fugleinfluenza. Ja, hævet kirtler her. Muskelømhed. Ja, det har jeg også. Ingen menstruation. Den er god nok. Leversvigt. Det kommer nok snart. Nu skal I høre her. I tirsdags mødtes statsminister Anders Fogh Rasmussen med en række nydanskere for at tale om integration. Statsministeren siger, at vi skal blive ven med en indvandrer, og Anders Fogh, han har selv en indvandrerven, der er polsk læge. Og Bertel Haarder, han har også en indvandrerven. Han er politiker og sådan lidt uheldig, fordi han blev nemlig fanget i at sige noget på dansk og noget andet på pakistansk. Det er da klart, at han siger noget andet på pakistansk. Altså, hvis han sagde det samme som på dansk, så ville det jo være dansk, ikke? BT afslørede, at Bertel Haarders indvandrerven havde sagt en hel del uheldige ting, og så endte han med at måtte gå som folketingskandidat for Venstre. Prøv lige at se her, hvad han sagde til TV2. Jamen, jeg siger ikke, det er ikke er mig, men jeg er nødt til at have det originale bånd for at dokumentere, om det er mig eller ikke er mig. Er han så stadig Bertels ven? Ja, det ved jeg ikke, men moralen er vel, at man skal vælge sine venner med omhu. Så da Anders Fogh inviterede til integrationsmøde, så var det kun de søde indvandrere, der har integreret sig godt i landet, der blev inviteret. Nej, det lyder som en sag fra TV-teateret. Søren, er du frisk? Så skal det godt nok være en lille rolle, for jeg har det ikke særlig godt. Hvad skal det så handle om? Det skal handle om Anders Fogh og indvandreren for helvede! Okay, så tryk på knappen, så begynder det! Nå, lille Anders, glæder du dig til din fødselsdagsfest? Ja, far, det gør jeg. Men det bliver også dejligt at få besøg af alle dem fra din klasse. Jamen, mor, jeg har så kun inviteret nogen af dem. Nogen af dem? Det kan man da ikke. Jo, for jeg gider ikke at lege med nogen, der ikke gider at lege det samme som mig. Jamen, Anders, det kan man... Nå, jo, jeg forstår egentlig godt, hvad du mener. Nu kommer de! Nu kommer de! Hej, Anders, tak fordi vi måtte komme. Tillykke med fødselsdagen, Anders. I hvor vi har glædet os. Hej, Mohammed F. Hej, Fatima F. Hej, Ahmed F. Hej, Fashan F. Hej, Gali F. Og hej, Ali F. Hvad skal vi lege? Ja, hvad skal vi lege? Jeg tænkte, at vi kunne lege kongens efterfølger, og så kunne jeg være kongen. Hvad nu det er for en lege? I skal bare gøre det samme som mig, og sige det samme og sådan. Ja, det er god lege. Ej, det synes jeg altså ikke lyder selv sjovt. Skal du sige mig imod? Bertel! Hvad er der, Anders? Ham der, han er ikke enig med mig. Udvist! Godt, så starter lejen. Jeg synes, man bliver våd, når det regner. Det synes vi også. Jeg synes, at folk med mørk hud er lidt mørkere end andre. Det synes vi også. Jeg synes, at fred er bedre end krig. Det synes vi også. Så, du gider ikke lege mere. Nej, nu skal I hjem. Klokken er ved at virkelig blevet mange. Farsat F., I var helt enige med Anders Fogh, inden I mødte ham. Nu har I talt med ham. Hvad nu? Vi er stadig enige med ham. Det var da helt utroligt. Tak fordi jeg kom tilbage til studiet. Ja, og det var dagens tophistorie, og den eneste, der var ved at fortælle. Og så skal vi over til vejret. Ja, det bliver strålende Anders Fogh vejr over hele landet, hele ugen, året rundt de næste 4 år. Og så er det blevet tid til det nye store julegalafog, hvor Anders Fogh interviewer statsministeren om hans nye selvbiografi, som efter sigende skulle være rigtig, rigtig god. Var det ikke godt, Albert? Jo, det var det. Vil du være, Albert, det er jeg rigtig glad for, du synes. For det bliver faktisk nok det sidste tv-teater, jeg nogensinde kommer til at lave. Ej, hold nu op med at spille syg, din idiot. Jeg har fandme fugleinfluenza, og vil du være, du risikerer også at blive smittet og dø. Ej, Oliver, han har da ikke fugleinfluenza. Oliver, har du hørt om den nye store debat og underskriftindsamlingen? Nej, mod integrationsproblemerne og hungersnød i Sudan? Nej, mod Carlsbergflaskerne, de nye Carlsbergflasker. Med de nye Carlsberg-flasker? Ja, altså, det er noget, der kan gøre folk virkelig ophidset, ikke? Fordi kassen er anderledes, ja. Jeg kan ikke forstå, at I bare sidder og snakker om flasker, når jeg faktisk ligger for døden. Nu gider vi simpelthen ikke høre mere på dig, Søren.
Nej, vi sidder faktisk og diskuterer nogle alvorlige samfundsproblemer, som for eksempel de nye Carlsberg-flasker. Ja, det kommer I eddermame til at fortryde, når jeg er bare død, og I bare var fuldstændig ligeglade. Den ligner en bytter. Og se de nye flasker fra Carlsberg. Er det ikke fede? Jo. Men er de ikke svære at bruge? Nej, det er sgu ikke... Jamen, er der ikke noget med, at de går lettere i stykker? Nå, altså... Og så er de jo 13,4 øre dyre, ikke? Jo. Man er jo glad for de gamle flasker. Ja, det er klart, ja. Og så de nye kasser der, hvor der kun er plads til 24 flasker. Er det ikke irriterende, når man er vant til, at der kan være 30? Jo, det er jo det. Og så passer de jo ikke engang ned i jeres køleskab for hvad? Det er sgu rigtigt, du. Ja. Det er sgu da irriterende, mand. Jeg hader de nye flasker, du. Ja. De kommer aldrig til at gå. De kommer... Bedste, de kommer aldrig godt. Hvad er det? Er det en flaske blå bold? Nej. Er det en sunawort? Nej. Det er pyntmand. Godt, du kom, pyntmand. Den er helt gal. Men hvad er problemet? Jamen, det er Carlsbergs nye flasker. De er så irriterende. Så, pyt med det. Pyt? Ja, herregud. Det er jo bare en flaske. Der er der så meget andet at bekymre sig om. Jo, det er det. Og på den anden side, kasserne er skide irriterende i hverdagen, ikke? Jo, det er det, altså. Der er ikke sammenlignet med integrationsproblemerne og krigen i Irak. Nej, selvfølgelig ikke. Men det... Men kasserne er drønirriterende. Ja, det... Pyt og dumme. Ja. Pyt og åndssvage. Ja. Og glem designet. Ja. Hør, der er et eller andet galt her. Hvem er du? Ja. Ha, jeg vidste det. Du har afsløret det, Batman. Det er for sent, pyntmand. Hvad mener du? Ja. Skabe debat om alt. Oliver, nu må du altså snart lære at gå på toilettet selv. Så han er død? Så er det alligevel rigtigt, at han var syg? Det må have været en meget alvorlig sygdom, han havde, ikke? Siden han kunne dø så hurtigt. Hvor vildt. Ja. Det er synd for ham, hva'? Ja, det er virkelig synd. Jo. Må jeg så godt få hende chokolade? Ja, det kan du vel lige så godt. Den kan han jo ikke. Åh, det er Anders Sandblad. Ja. Og må jeg også godt få kakaoen? Ja, det må du da, Oliver. Så godt kan jeg spænde over kop. Egentlig ikke. Selvom det selvfølgelig er synd, at Søren er død. Mm. Så er det faktisk ret hyggeligt, at vi kan være alene for en gang skyld. Og så bare sådan rigtig hygge os. Ja. Skal jeg læse en historie for dig? Ja. Jeg kunne godt være ked af det. Hvem sagde noget? Hvorfor fanden er I ikke kede af det? Nej! Fordi vi godt vidste, du ikke var rigtig død, Søren. Helt ærligt, det er da ikke noget, man spørger med det der. Derfor kunne jeg da godt have været kede af det. Altså, jeg synes også, du skulle have en lærestreg, ikke? Er du okay, Oliver? Ja, jeg slog bare min knæ lidt. Nå, slog du dig? Ja. Åh, hvor er det sådan. Skal vi læse en historie? Ja. Ja. Og sige Magnus i chok over, at Stjerne for en aften flytter til Aarhus. Nej. Magnus bliver intim barber. Ja, den er god. Nej. Magnus bygger, den tager vi. Jo. Magnus bygger. Det er morgen. Magnus vågner ved, at fuglene synger. Det er morgen. Det er lørdag. Magnus har fri. IKEA. Nyhed. Livsstilsreol. Magnus har aldrig tænkt over, hvordan han egentlig bor. Men nu kan han godt se, at han virkelig mangler en livsstilsreol. Men sådan en er dyr. Magnus tænker sig om. Han kan jo bare bygge en selv. Kunne forbygge den selv, ja. Magnus tager hen til et byggemarked.
For sådan gør rigtige gør det selv mænd. Magnus skal bare lige købe et stykke træ til livsstilsreolen. Livsstilshylla. Ja, det var for fanden mye, mye billigere. Køb bare IKEA. Magnus kommer i tanke om, at han nok også skal have noget til at sætte hylden op med. Magnus vil helst ikke spørge nogen, for så kan man jo se, at han ikke er en rigtig gør-det-selv-mand. Magnus tager nogle af de samme skruer, som manden tog. Han lignede nemlig en rigtig gør-det-selv-mand. Og så lidt maling. Og så mangler Magnus bare lige en boremaskine til at bore hullerne. Hjælp udkig for en boremaskine. En boremaskine? Ja. Sælgeren forklarer Magnus en masse teknisk om boremaskinerne. Sælgeren siger, at den lille model er til amatøren, og den store er til den avancerede gør-det-selv-mand. Men kan jeg forstå, hvad det er? Magnus synes, at det virker som om sælgeren ikke tror på, at Magnus er en dygtig håndværker, så han spørger, om der ikke er nogen større modeller. Det måske blive mye større. Hvad med den her? Sælgeren havde lige en enkel af de meget avancerede kombi-multifunktionsboremaskiner. Magnus kan mærke, at han faktisk tit har brug for at kunne slibe, stiksave, laminere og højglanspolere i to hastigheder. Så den købte han. Okay, hej på dag. Da Magnus kommer hjem, går han straks i gang med at lave sin nye hylde. Han kan næsten ikke vente med at bore i væggen med sin nye kombi-multifunktionsboremaskine. Men så sker der noget mærkeligt. Åh, oh, nej! Hvor fanden? Magnus er kommet til at ramme en elledning inde i væggen. Åh! Oh. Velkommen! Han må ringe efter en elektriker. Det er det der. Hvad fanden har du gjort? Elektrikeren synes, det er meget dumt at bore et hul lige der. Magnus bliver lidt flov og skynder sig at sige, at det er en af hans venner, der har lavet. Det er min kompis. Elektrikeren siger, at det bliver lidt dyrt. Han er nødt til at bore et lidt større hul for at kunne skifte ledningen ud. Vi har en boremaskine. Magnus tager sin nye kombi-multifunktionsboremaskine. Så har du bøger med for en. Elektrikeren siger, at det er en dårlig boremaskine. Magnus skynder sig at sige, at det er hans vens. Elektrikeren siger, at det er vel nok en dum ven. Nej, hvor de begge to griner. Det her, det er en bøger med for en. Kig dig ned, Granel. Elektrikeren hiver ledningen ud, og hullet bliver nok lidt stort. Magnus kigger på hullet. Så fik vi ud ledningen, men der bliver nok lidt det dødre end i bøgeren. Nu er det blevet aften. Det blev dyrt med elektrikeren. Fy foran, det var dyrt. Det var længe før Magnus får råd til at købe noget pænt til lejligheden. Men skidt med det, tænker Magnus. Han kan jo bare bygge noget selv. Tak. Den var god, men jeg har så stadig lidt ondt i knæet. Ej, er det rigtigt? Hvor er det synd, Oliver? Det er også Sørens skyld. Der. Ved du hvad? Skal vi ikke tage instrumenterne frem? Jo, Søren, kan du ikke tage mine trommer frem? Jeg kan nemlig ikke selv. Jeg er nemlig kommet alvorligt til skade. Jamen, ej, det var da utroligt, Søren. Du ikke engang gider hjælpe Oliver, når han er syg, altså. Så, Oliver. Kan du klare det? Ja. Godt. Nu det er nat. En solsort sover i flugten. Sov, min skat. Jeg håber ikke, du falder ned. En uge er gået, men fik du egentlig brugt den? Og skete der noget i den løgn, du kalder virkelighed? For husk nu på, krig kommer, krig går igen. Og du vil få mange sover, mange nederlag. Du vil se, din lov og løgn af livet er en leg. Men pyt med det, der er altid nogen, der har det meget værre end dig. Så pyt med det. Pas godt på jer selv og de andre. Er nogen hypokonder? Men pyt med det. Er
pytbæk.